Velkommen til Formue Investeringspleje. Formue Investeringspleje har siden 2000 tilbudt uvildig rådgivning i øjenhøjde. Vi hjælper både private og virksomheder i hele landet med at få deres formue til at yngle, og vores ambition er at tilbyde et stærkt, uafhængigt alternativ til bankernes hyldevarer. Vi har et superstærkt team, som består af nogle af branchens mest erfarne rådgivere. Uafhængig formuerådgivning handler om, at du får nogle klare aftaler omkring, hvordan vi passer dine penge. Vi modtager ingen former for returkommissioner, og vi har ikke andre interesser end at sørge for, at dine penge bliver passet bedst muligt. Du betaler et fast honorar ud fra din samlede depotværdi, kombineret med et afkastafhængigt honorar. Det betyder, at jo bedre afkast du får, jo bedre går det for os. Det er med til at give tillid og ro i maven. Vores rådgivning er baseret på tillid, så vi bruger rigtig meget tid på at lære dig at kende. Det, der er vores ambition, det er at skabe et langvarigt forhold til vores kunder. Når vi samarbejder med dig omkring at passe din formue, så sker det ud fra en strategi, der er tilpasset din situation, dine ønsker, dine vilkår. Vi giver dig altid den bedste aftale, du kan få, ikke en standardvare fra hylden. Rådgivning i øjenhøjde, det betyder, at vi møder dig som det menneske, du er, og rådgiver dig ud fra de drømme og tanker og planer, du har. Du giver noget af dig selv ved at fortælle omkring de her ting. Den tillid betaler vi tilbage gennem nysgerrighed, nærhed og kompetent rådgivning. Spredning af redning beskriver vores tilgang til investering. Vi etablerer en portefølje af gode papirer. Høj risiko er ikke garanti for et godt afkast. Vi tror på, at en god spredt portefølje over tid giver dig det højeste langsigtede afkast. At tænke langsigtet handler om at tænke ind i fremtiden. Det handler om at sikre dig og dine drømme. Hvordan vil du gerne leve dit liv? Både nu, men også i fremtiden. Er der penge nok til, at du kan tage vare om dig og din familie, når du bliver ældre? Du får et økonomisk overblik, der varer hele livet. Få resultater og sikkerhed med din formue. Vi giver dig overblik og tryghed.